Jeg kan huske den allerførste gang, jeg var forelsket. Det er jo fantastisk. Det er jo der, hvor det hele ligesom er helt skønt. Jeg husker, hun har sådan langt, lyst hår, fyldigt hår, som jeg med årene har gjort mere lyst og mere fyldigt. Jamen, nu har hun nærmest bare sådan en stor hvid afro. Jamen, men så får man jo bygget hende op i løbet af nogle år. Hun er sådan nærmest Alf. Altså ikke den der fra tv-serien. Jo, hun spiste katte, og hvad så? Nej, men jeg kan huske, hvordan hun duftede. Også det, hun havde sådan en speciel duft. Og det kan jeg stadig huske. Og sådan er det jo ikke i dag. Altså, hvis jeg møder en pige i dag, og så siger bagefter, ja, hun duftede godt, så er det fordi, der ikke var skide meget at sige. Så er det sådan, duftede godt, trak selv vejret. Ja. Men jeg kan lige så tydeligt huske, altså, det var fantastisk det der med, det var også, det der med bare at være i det samme rum som hende. Det var ligesom nok, bare at være og sidde og kigge på hende. Og hun skulle helst ikke kigge på mig, fordi så var der bobbrikker og kartoffelmel ud over hele fritteren. Men det var ligesom det der med bare at sidde og kigge på hende og tænke, det er min kæreste. Og hun ved det ikke engang. Jeg kan også huske det der med, at vi i sløjt skulle brænde med sådan en brænder ned i sådan en bakke, vi havde lavet. Og det der med, lige meget hvor meget man prøver på at skrive MC Hammer, så kom der bare til at stå Maj-Brit. Det lugtede helt vildt godt, kan I huske det? Når man lavede det der. Det var sådan... Og så... Så var jeg inde i sin fritidsordning for nylig, så sidder børnene med masker på, når de brænder. Det var slet ikke så sundt, som man troede. Jeg kan også det der med, når man er forelsket, det der med, at sange pludselig giver mening på en helt ny måde. Selvom man godt kender sangen, så det der med, pludselig så hører man bare, så står man og tænker, Calling Mr. Vane. Min allerførste kæreste, hun slog det her stykke af min fortand. Det er... I kan ikke se det, men... Det var fordi, vi havde sådan en leg, hvor jeg var et monster. Det er sådan en ret almindelig leg. Det er hvor jeg stod... Og så når hun blev bange, så skulle hun sige stop, og så skulle jeg stoppe. Og så var der en gang, hvor det gjorde jeg ikke. Og så tog hun et bræt, og så... Men det er en ret almindelig leg, monster. Det har jeg leget med alle de kærester, jeg har haft. Jeg husker den allerførste pige, jeg var forelsket i. Det var Louise, som jeg gik i klasse med. Og hende var vi alle sammen forelsket i, fordi at hun var den første, der fik bryster. Og det lyder måske lidt overfladisk, men bryster betyder enormt meget i de der år, fordi de er meget sjældne. Så lige der, når de kommer frem, så tager det meget sådan... Og så er det så blevet mere sådan... senere. Men jeg kan stadigvæk godt få det, så når jeg ser en pige med virkelig stor bryst, man godt... Ligesom når man er ude i Silvan og ser på elektrisk værktøj, og man tænker... Det er sgu da det, jeg skal have, mand! Det er da det, jeg mangler for helvede! Det er jo derfor, jeg har det sådan indeni! Så får man det så hjem og får det pakket op, og så ryger det ind i et skab eller et eller andet. Men Louise, hun havde store bryster, helt fantastisk, og vi var alle sammen forelskede i hende. Og hun var forelsket i Christoffer, fordi at han var ligesom den smarte fyr. Og så var der så en fest, hvor Christoffer var sammen med en anden pige. Og så sidder Louise og græder op af min skulder. Fordi jeg var ligesom den der sådan lidt fæsende fyr, som kunne sige 2 sætninger efter hinanden. Og sådan, nå, hvor er det synd for dig. Og så lige pludselig, så begynder hun at kysse mig. Og jeg tænker... Og så begår jeg mit livs brøler. Så siger jeg, nej, lad være. Du er forvirret. Ja tak, jeg modtager jeres applaus for min lortebeslutning. I dag havde jeg nok sagt, for krabben altså. For jeg gav hende min kærlighed, og hun gav så lidt igen. Jeg gav hende al min tid, og hun gav så lidt igen. Jeg gav hende alt jeg havde,
Hun gav sig lidt igen. Kan ikke mere nu. Fuld ind i alt, selvom hun fandt, at jeg opgivet alt for hende.